Hej familie, vi skal have nogle urter, og vi skal alle sammen ud og cykle. Jeg skal bruge noget persille, jeg skal bruge noget oregano. Godt gå nederen, mand. Du skal bare ud og cykle. Jeg spiser kun hotdogs, mand. Hey, det er jo bare oregano. En lille tur, du kan cykle forbi dine veninder. Du skal bare ned til supermarkedet. Så skal der også være Camilla, hende der lækre blonde. Ja, det skal du gøre. Ikke. Det skal du gøre. Det er godt, min søn. Så, Okay, alle sammen så afsted. har vi ordentligt. Vi går ud og finder Ud til jeres urtecykler. Så. For helvede. min nye cykel. Den er lyserød. Ungdommen nu til dag. Så, jeg har taget, jeg kan se, du mangler frø på din cykel. Så jeg har taget frø med. Hvad kan du bedst lide? Persille eller oregano? Camilla var ikke hjemme, jeg gider ikke mere. Du får lidt af hver. Jamen, vi skal bruge noget oregano jo. Jamen, Camilla var ikke hjemme. Altså, nu er jeg jo lige taget basilikum med. Så må du cykle ned til klubben eller et eller andet. Ja, mand. Det er Cykle ned og spille noget Xbox, ikke? helt sikkert. Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke. Da jeg var på din alder, der cyklede jeg Danmark rundt. Jeg vil ikke mere. Prøv lige at tage hende. Lyt dig, mormor. Du er fandme ansvar. Nu skal vi skal bruge lidt persille der. Det går så hurtigt. Okay, så holder jeg stangen, så kører du. Så er det sjovt, ikke? Yeah, så har vi fået persille. Hvad har du her på kurven? Jeg har oregano. Oregano. Sådan. Er det nok oregano? Skide godt. Nu har jeg for Yes. meget. Har du også oregano? Jamen, jeg skal simpelthen cykle så langt. Jeg får lige en sms. Yes, mand. Det er Camilla. Jeg skider. Okay. Så jeg går ud og laver aftensmad, fordi nu har jeg basilikum, oregano og persille. Skide godt. Så har vi urterne. Peter siger,